Hvad så sammen? Velkommen til min kanal. Forleden dag sad jeg og så noget amerikansk YouTube, og så faldt jeg over en af de her lyric pranks, som altså, de overtager internettet. Og jeg må indrømme, jeg synes, det var mega grinerende at sidde og se alle de her lyric pranks. Så jeg tænkte, at det kunne være grinerende, hvis jeg også selv lavede det på min ekskæreste. Og det var sådan, at mig og min eks, vi var sammen for cirka et halvt år siden, du jeg op med hende. Og det var egentlig fordi, at vi havde mødt hinanden over Mikkel i chatten der. Og hun boede i Jylland, sagde hun. Så altså, jeg tænkte, det går sgu egentlig ikke. Og altså, jeg har faktisk aldrig set et billede af hende, må jeg indrømme. Og altså, vi har faktisk heller aldrig rigtig mødtes. Men altså, jeg har en nummer, og jeg tænkte, det var grineren af prank hende i dag med sangen Honeyhånd af City Boys. Så jeg har sangen på min iPad. Det kan man ikke se lige nu. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Okay, så lige inden vi gik i gang med videoen, så skrev jeg lige hey til hende, for ligesom bare at få en samtale op at køre. Og det svarede hun så med hey. Så ja, nu må vi se, hvordan det går. Jeg tror, det bliver mega grineren. Okay, så det første i sangen er... Det ved jeg ikke, hvorfor. Oh shit, mand. Hun har skrevet hjerte og den der kyssesmiley. Halvdelen. Ja, det kunne vi. Fuck, det er akavet, det her. Jeg tænker også tit på dig, når jeg ligger og tænker. Ej, hvor dejligt. Nej. Hold nu op, du gør mig helt glad. Shit, man. Fuck. Skal vi bolle? What the fuck? Nej! Hun har skrevet, skal vi bolle? Hvad? Shit, man. Fuck. Okay, det her det begynder altså at blive lidt over grænsen, vil jeg sige. Jeg har lige skrevet, vi er hver for sig. Nej. Ja, men hvad er det for noget, du har skrevet til mig? Hvad? Hvad så? Hvad er det for noget, du skriver til mig? Hvad så? Hvad laver du? Ja, hvad er det, du skriver? Kan du lige... Mig? Jeg skriver ikke noget til dig. Kan du lige gå ud? Det er mig, der skriver med dig hele tiden. Hvad? Nej, jeg sidder og pranker min ekskæreste. Det er mig, der er en eks. Nej! Jeg sidder og skriver med en lækker pige fra Jylland. Det er jo bare for at imponere drengene, så de vil have mig jo. Men jo, det kan jo ikke passe. Altså så står du og siger til mig, at du er bøsset. Sådan set, ja. Så du står og griner og siger, du er bøsset. Det er fordi, de optager, ja. Men hvordan er du egentlig overhovedet kommet ind i mit hus? Jo, hvor der hele natten, Hjalmar. Prøv, det er faktisk overhovedet ikke sjovt, det der. Prøv at komme. Hvad laver du? Hvad er du gang? Hvad laver du? Prøv, jeg står og filmer, og så kommer du ind og siger, vi har fucking ikke været kærester, jo. Jeg er ikke bøsse. Det er det, der står på din status. Hvad? Nej! Min status på hvad? Yellow? Nej. Nej, på Tinder. Tinder? Ja. Har jeg Tinder? Okay, tusind tak fordi I gør sådan en video. Og tusind tak til Jy for at være med i den. Ja, jeg er ikke homo. Ja, det havde jeg også sagt. Hvis I misforstod meningen med den her video, så var det en ren joke. Fordi der er virkelig mange, der laver de her lyric pranks, og det ender galt hele tiden. Så mig og Jy tænkte, at vi kunne lave... Jy, kom lige ind. Kom lige ind. Så mig og Jy tænkte, at vi kunne tage... Det er så rigtig nok, Hjalmar. Hvad? Bare stop det der skuespil, Hjalmar. Det er ikke sjovt. Ja, vi ses. Tusind tak fordi I tog med. Wow! I won't live.